Så bare... Nej, ikke nogen, nej, det tager væk. Middag 1. Erik. Og han skal være sammen med Claus. Det var aftalt på forhånd. Sådan så. Og så er lige der med resten nu. Middag nummer 2. Krog. Krog. Der har de filmen. Krog. Du må forlade. Ja. Forlade etablissementet. Middag nummer 2. Tucker. Ja. Så bliver det spændende nu. Ja, det er meget vigtigt, hvem der får navnet først. Munk. Så Munk. Niels, du starter første opgør på udbane. Ja. Gør du så også i andet opgør. Niller. Fedt.